Jeg står her med Ida Karstoft. Du er lige blevet nummer 5 på 200 meter i ny personrekord, 24-32. Det gik jo rigtig godt. Ja, det gjorde det. Jeg er virkelig glad for det. Jeg er jo i løbet af de sidste par weekender forbedret mig fra gang til gang. Så det er jo mega fedt, at jeg kan fortsætte sådan. Ja. Og nu er du den hurtigste i Danmark i år, og faktisk den tredje hurtigste gennem tiderne. Målet er det så at blive dansk mester her om en uge? Det håber jeg da på. Meget. Så, ja. Og vi så jo, du løb i det sidste heat. I det første heat blev Mathilde Kramer, som faktisk løb lidt hurtigere end dig. Hun blev diskvalificeret, fordi hun ikke overholdt banen. Lå det i baghovedet, at du skulle virkelig forsøge ikke at træde på stregen? Altså, da jeg kom helt i svinget, der hvor hun trådte på stregen, så tænkte jeg faktisk det der, ikke træde på stregen, men det ellers så gør det ikke, så det er dejligt. Og ja, det er jo bare sgu lidt over et år siden, at du løb dit første stævne. Tidligere var du fodboldspiller og spillede på landsholdet. Atletik, det skulle du bare prøve. Du har ikke fortrudt valget skiftet? Det har jeg bestemt ikke, nej. Jeg har været glad for det hele vejen. Nu er altså 24-32, det kunne indikere, at du til sommer måske kan løbe under 24. Er det et mål, eller har du andre mål? Det er målet i hvert fald til at starte med. Kun med et års træning, hvis vi ser lidt længere ud i fremtiden. Du er kun 22. Har du lidt større mål end drømme? Altså, jeg vil gerne ned og slå den danske rekord. Nu er der kun 2 pladser ned, så det jeg fortsætter derfra. Og så må tiden vise, hvad det kan nå til. Vi krydser fingre for, at det lykkes. Tak skal du have.